Jeg spillede med hvid mod Martin Haubro, en meget sjælden variant i sicilansk. Jeg fik hurtigt efter åbningen en del pres mod hans bonde på e5, som blev svag. Jeg valgte at bytte dronningerne, som jeg ikke er helt sikker på, hvad det bedste, men jeg havde stadig fordel i slutspillet. Og så missede han en chance, tror jeg, i træk 17, hvor han kunne have forsøgt at springe d4. Men efter det var det meget ubehageligt, og så vandt jeg på en taktisk finesse med løb og slå b7 til sidst. Så det var dejligt at komme tilbage oven på gårdsdagens nederlag.